om det der. Fuck, jeg visiterer. Så du det? Nej. Kig i baggrunden. He was breathing paint fumes for too long. I don't think bro like Garnet Riddle. Bro spent too long trying to pick a color and he fell asleep. Åh nej. Ja, jeg fik den der tidligere, før du satte mig den. Jo. Demon time. What the fuck? Jeg har gemt en meget stor analdilator 3000 fra min stedfar. Simon for Jeg vil ægte. finde ham og gå knæppe dem pissvold fucker. Pizzaen er ankommet. Jeg er allerede hård. Nu skal jeg give ham min pik. Kom nu. Fuck ham. Luder bitch. Hans røv er ved at springe. Fuck, sker der? Disse to bøsserøver kommer herhen. For helvede. Jeg vil banke jer tilbage til en hjemløs. Skry for fanden. Jeg har gemt en meget... Hvad? What the fuck? Nej. God gang. They fucked up. Fuck. Fuck, okay, I don't know if to say det flyver så hurtigt ind på stripklubben i GTA. Fucking er fast. Han skal gerne lov til at købe spil, og han skal bare stedkomme op der, hvad fanden der er, gider. Jeg skal se patter! Ej, Simon, jeg ved ikke om du kan huske det, men da vi var fucking bare i sådan en anden klasse eller noget, du med en mikro. Jeg kunne huske, vi var hjemme til hans fødselsdag på et tidspunkt, og så sad vi i hans fucking stue, mens han spillede, og han gik bare direkte ind på stedet. Vi var sådan fucking 20 små drenge, der sad. Og så der kiggede på fucking GTA. Mens hans mor stod lige ved siden af, og var i gang med at dække bordet, til vi skulle have sådan bøst til spoiler. Så sad han bare kigge på det, og ind i det stykke klub. What the fuck? Også efter første ring. Jeg tror, jeg skrev det. Jeg tror, jeg skrev sådan, også efter vi havde fået Frenzied Flame. Jo. What two-man song? You're crazy. Yeah, you already know I'm obsessed with it. I can't get enough. Back with another. Oh my god, det er en af dem. Brain Rot King Morgan. Tyson not.
edges. Make love. Oh. Nah. Skibbity Radon. Resla Rykard. Sigma Princess Rani. They all rejected dinner with Jay-Z. Kind of all Ohio. ايوه بالراحه الله اكبر الله اكبر Hvorfor er det så godt lavet? For det meste er det. Ja, for det meste er det sådan noget her. Bob the building. He's a building. Bob the building. Oh no! Anything but calm. Regular pint size Adam. Har I set den originale? Han drikker en 20 år gammel Pepsi. like Crystal Pepsi. Ja, Crystal Pepsi specifikt. 20 kroner for en vandmelon. Nu vil jeg da ej give 20 kroner for en vandmelon. Oh my god. Jeg vil kun give 100 kroner. Nej. Nej. Hold da kæft, det var inden i 3 sekunder. Yes! Ja, det var fucking dengang jeg skulle gå hjem til min mor, efter vi havde røget. Det var fucking mørkt og langt. Når vi kommer til Jeppe, vi går fra. Fucking 45 minutter, hvor vi bare skulle gå ud i mørket. Okay, prøv lige pausen, så vi se, om vi kan gætte noget. Ja. Okay. Så, ja, Godfrey, den der L. Ja, Radon. Er det... Det må være Blade. Radon. Ja, Blade, okay. Og det er 100% Radon. Det er 100% Radon. Ja, det er. Ja, det er. Okay, ja, fair nok. Er det Malekith, eller er det Blight? Endnu det Blight. Jeg tænker, det var da Det næsten kunne også godt være Blight, han har Malekith, armor. Jamen, Malekith faktisk står et armor der. Nej, det er rigtigt. Nej, men hvordan vil du finde et specifikt billede af en hund? I noget tyndere armor. Hvordan? Hvor mange billeder tror du, der er af hunden i armor? Men ikke min skyld, der er så fucking mange bosser, bare en hund. Ja. Det er smukt, det der. He's not really using his hands, he's actually shitting Yeah. prison out of control. How on earth do you control the pitch 25 years of practice? Ja. Og lige en ekstra pakke selvfølgelig. Also, I I like just it. got these slices and they're not even cooked at all. Like they're literally cold. Do you see this? They're not high up. Ja, ja. Lige der væk. Jeg skal lige have en ting her også. Åh. Kan du godt lide, at jeg sender dig dem der, eller hvad? Bror, du har sendt mig så mange af dem, at jeg begynder at få det.